Thomas, velkommen. Jo, tak. Vi to, vi har snakket sammen i telefonen. Det har vi. Ja. Er det noget med, at du har gået på et hold, eller været på et hold? Fordi, vil du prøve at fortælle din historie? Ja. Jeg var så heldig, at jeg har en storebror, der blev ramt af 2 hjerneblødninger. Kort og lang er, at han blev opereret, så gik det meget godt, men så fik han noget spasme op i hjernen, der gør, at det ikke får ilt blod. Og det resulterer så i, at han røg i koma. Og så får vi så via, at han skal dø. Og jeg har begravet en søster i forvejen, så jeg synes ikke, det er super sjovt lige nu. Og jeg går så og brænder ind med, men jeg bliver mere og mere ked af det, siger til min mor, jeg kan ikke se, hvorfor jeg skal være her mere. Altså, jeg er jo kun for din skyld. Hvis jeg mister alle, jeg elsker alligevel, så kan jeg ikke se, hvorfor jeg skal være her. Men så sad jeg og surfede lidt på nettet, og så fandt jeg et kursus, der hed Kom videre, mand. Kom videre, mand? Ja. Og så tænkte jeg, et kursus kun for mænd, det kunne være, det kunne hjælpe jo. Mm. Fordi vi er jo lidt maskuline, vi helst ikke beder om hjælp jo. Nej, det kommer vi ind på. Men du er jo ikke så gammel, og du oplever både at miste en søster. Må jeg spørge, hvordan sker det? Ja, hun var misbruger, men hun døde så af, at hun var for syg til sidst. Kroppen kunne ikke mere? Nej, kroppen kunne ikke mere. Nej. Så heldigvis var det, og så ikke en overdosis. Hun var jo under 40 kilo sidst jo. Det er ikke meget. Nej, det var det. Nej. Og det skete i september. Min storebror blev indlagt i september. Ikke selvfølgelig ikke samme år jo. Og nogle år før, der mistede jeg også min bedste kammerat i september. Så jeg synes, så det var rigtig mange voldsomme oplevelser på en gang. Netop. Men du snakker om det der med, jeg ved godt, det er et hårdt emne og sådan noget, men det der med, at din bror, han fik ikke ild nok. Ja, når du får spasme op i hjernen, så er ligesom, at det her, du får en hæveslange, du træder på, så kommer der vand, og så kommer der ikke vand. Og sådan er det, når du får spasme i hjernen, så får den ild og blod, og så får den ikke ild og blod. Og det resulterer så i, at meget op i hjernen, det dør. Og desværre så er mange steder op i hans hjerne, der desværre gik ud. Så det kan de simpelthen se på en scanning, altså hvor meget aktivitet der stadig er i hjernen? Ja, de følte ham, fordi de lagde ham i kunstig koma, fordi så slapper kroppen af. Men de gjorde alt, hvad de kunne, men når spasmen kommer, så er den kommet for at blive. De kan ikke gøre noget ved den. Og man ved ikke, hvorfor den kommer. Den kommer bare for at være der. Og det var sgu lidt træls, fordi operationen gik jo fint. Jeg forstår godt, det er nogle meget massive ting, sådan bang, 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 hvor man tænker, hvornår stopper det her, ikke? Netop. Altså, der er også grænser for, hvad man kan rumme. Fik du noget støtte og noget hjælp? Ja, jeg fik en tilknytning en psykolog på et tidspunkt, men altså hun hjalp også, men det er bare ikke det samme, siger jeg snak, men det er sgu lidt sjovt at snakke med folk, der også har nogle ting at kæmpe med. Mm. Folk, der kan forbindes med deres problemer. Ja. Nu siger jeg selvfølgelig ikke, hvad de har, men at man ser kun mænd, og du kan uddybe det der. Ja. Og vise andre mænd, at det faktisk er i orden, du kan have det. Ja. Og nogen at spejle sig i. Ja. Ja. Og så snakker om det der med, fordi holdet hedder, hvad var det, du kaldte det? Kom videre, mand. Kom videre, mand. Ja. Og det er Kolding Selvhjælp, der har det? Ja. Ja. Og hvor ser du annoncen? Jeg så den inde på Facebook, mener jeg. Og så tænkte jeg, jeg kunne lige så godt prøve, for jeg har jo ikke noget at tabe jo. Og så skrev jeg til mig, og de svarede ganske hurtigt, at det var dejligt, at jeg kunne komme ned til en samtale. Men for lige at bakke lidt, ja. Altså, da du oplever de her 3 dødsfald sådan ret tæt på hinanden, hvorfor tanker går du med? Altså, hvad begynder at ske? Går du ned, og ja, kan du mærke, at humøret bare dykker og dykker? Det gør det. Jeg fik via folk, at jeg var ved at være en 7 gammel mand sidst, og jeg kunne mærke indeni, at om man har lyst til at være her mere. Som sagt, jeg sagde jo til min mor til sidst, at jeg er her for din skyld, ikke for min mere. Fordi jeg synes ikke, det var sjovt mere. Altså, siden jeg mistede min søster, det var jo nogle år siden jo. Men da jeg mistede hende, så har jeg gennemsnitligt mistet en hver anden år. Og der er også, altså, som jeg sagde til den ene, der er jo grænser for, hvor meget du kan klare af. Og jeg føler, at hver gang der sker et eller andet, så mister du et stykke af dit livsglæde. Altså, og til sidst var min bare slukket. Du følte ikke, at der var noget? Altså, som du siger, for du siger selv, at havde det ikke været for din mor, så... Så havde jeg ikke været her mere. Nej. Har du anden familie end din mor? Ja, jeg har nogle kusiner, og så har jeg jo en lille søster, det er i over Farisse, men og en lillebror mener jeg også. Men, det er lidt længere ude ja. I historien. Ja. Men er du meget tæt på din mor? Ja. Ja. Har I kunne sådan støtte hinanden? Det har vi. Altså, hun hjælper ufatteligt her under krisen her. Og omvendt, jeg prøver også at hjælpe hende, men jeg tror, sgu det var mere, der hende, der hjælpe mig. Hvis jeg skal være ærlig. Pigen? Min kollega. Eller min mor? Nej, for jeg synes, du sagde hjælp pigen. Nej, jeg undskyld, at det, hun hjalp mig utrolig meget, selvom jeg måske ikke følte, at jeg hjalp pigen så meget. Altså din mor? Ja. Ja.
Men jeg tænker også, altså, det er jo normen, at vi møder, at vi skal passe på vores børn. Enig. Uanset hvor tof det er, men det er jo selvfølgelig også tof, fordi du ved jo også, at hun har også lidt hårdt under det, fordi hun har også mistet to børn, ikke? Jo. Og du har mistet to søskende. Så søskende. Han overlevede. Han overlevede? Ja. Sådan forstod jeg det slet ikke. Nå, han overlevede. Han har fået været det her, men han er med 7 hjerneskade i dag. Så han ligger som hjerneskade? Ja, altså han bor ude på Center for Senhjerneskade. Ja. Hvor han så har det så godt, han nu kan. Man kan hverken bruge arme eller ben eller snakke. Nej. Men han kan kommunikere med hvor han kan, og han nyder livet nu, så godt han nu kan. Men kan man kommunikere med ham? Ja, altså han siger ja og nej, altså nej med sine øjenbryn, og han kan godt finde på at nikke med hovedet, og vi kan fange sådan momenter en gang imellem, hvor han er der. Men altså, ingen tvivl om, jeg savler en gammel Kim, det er sgu ikke det samme mere. Nej, det er det altså ikke. Det kan jeg godt forstå. Jeg fortalte også telefonen, at jeg har selv oplevet, altså jeg har haft en far, som også faldt om, og han var død i 8 minutter og blev genoplivet. Ja. Og han blev jo også spastisk lammet fra, fordi han fik for lidt ild til hjernen. Ja. Og der var ikke noget tilbage, men han lå i 8 år. Nej. Jo, og han, der var ikke noget kommunikation eller noget som helst. Nej. Altså, så jeg kender godt den der hedder what? Ja, jeg sagde jo til lægen, han blev sur om mig. Men jeg sagde til ham, at hvis han blev en grøntsager, så skal han ikke vækkes. Nej. Og så blev han sur og siger, at det bruger vi ikke. Og jeg så siger, det er ligeglad med, det kan man jo godt føle. Ja. Altså, det er jo meget god for os, der har set det. Det er jo ikke for at degradere nogen eller noget, men det er jo det føles som om. Ja, altså sådan en grøntsager ligger jo stille og kan ingenting. Egentlig. Men det værste er, at det er faktisk ikke dig selv, der bestemmer mere, om folk skal indlægges eller ej. Eller om de skal vækkes fra koma. Det er sygehus, det gør det. Du har ikke noget at sige mere. Nej, og det er der jo mange debatter om, fordi vi fik jo heller ikke muligheden for, altså jo, vi fik muligheden for at skrive under på, at hvis min far han blev syg yderligere, ja. Nu for eksempel altså lungebetændelse eller en eller anden infektion, ja. At så må de gerne smertedække ham, men ikke behandle ham. Nej. Fordi vi vidste godt 100%, at sådan ønskede min far i hvert fald ikke at ligge der. Altså vi har også skrevet under på, at hvis han får, han skal ikke respirator igen, nej. Og hvis han får hjertestop, så skal de ikke vække ham igen. Nej. Jeg må skulle sige, det var nogle af de hårdeste beslutninger, jeg sagde. Ja. Og jeg er stadig dårlig over i dag, men jeg ved, at det var hans ønske. Altså, var du meget tæt på din bror, eller? Ja. Ja. Vi så tit fodbold sammen, eller gik i biografen sammen. Vi ringte jo nogle gange flere gange om dagen, og nogle gange var det kun 10 sekunder gang for at spørge, har du set den resultat, eller har du også set på det der? Altså. Så I var tæt? Ja. Ja. Og er det måske stadigvæk, men på en anden måde? Ja, altså jeg kan mærke, at han er derinde nu, og han blokerer det i perioden, når han ser mig, også både at glæde, men også fordi man savner de gamle ting. Mm. Det var meningen, vi skulle være nede på Kolding Stadion her i sommer, men det blev så ødelagt af corona jo. På Kolding, hvad for noget? Kolding Stadion, og se fodbold. Ja. Men det ødelagde corona så jo. Ja, der er meget, der er lukket ned. Ja. Men, for at lige forstå rigtigt, altså, hvor meget siger du, din bror han kan? Altså, du ved, at han... At han kan bevæge sit hoved, og det han kan. Han kan bevæge sit hoved op og ned, kigge rundt og blinke og bruge og det, og så kan han... Så han bliver trænet op til, at han kan han får sådan noget, men de træner op til, så de også giver ham rigtig masse. Han også får noget smag og noget nydelse. Og han får også sovevand, kokjord og kaffe og det. Men han kan ikke klare sig selv mere. Men han ved godt, at det er dig, eller hvad? Ja, han kan sagtens kende mig, min mor, ja. Og han kan godt kende hans kæreste. Vil du selv, det er et meget hårdt spørgsmål, men vil du selv ønske at ligge sådan? Det er lidt svært, fordi ellers det er nej. Men jeg tror også, når man har været så tæt på at dø, som han var, så tror jeg faktisk også, man værdsætter livet på en anden måde. Fordi de siger, at han er så glad, at han blomster op af liv, og han hygger sig, og han hilser på alle de andre, og han smiler altid. Så han ser ud til at trives i det, ja. Som nu er vilkårene? Netop. Ja. Fordi hvis han lå og så ud til at være i smerte og frygt og sådan noget, så ville man vel ikke ønske, overhovedet ikke. At personen var her? Overhovedet ikke. Og man kan jo godt samtidig stille spørgsmål. Var det rigtigt, at han vågnede? Men igen, han har jo kæmpet for sin mor jo, altså. Mm. Vi var over at se ham over i hamlet, og jeg har aldrig set ham. Så følelsesmæssigt, det var så voldsomt, at han kørte hovedet rundt i maven på en, selvom han kunne bevæge hovedet. Men det gjorde han. Han hoppede i sengen, og det var så følelsesmæssigt voldsomt, at selv fysioterapeuten begyndte at græde over. Så voldsomt var det. Mm. Og som jeg siger, og jeg holder fast i, det er det for at vise sin mor, at han gjorde for en skyld. Ja. Så det synes jeg var vildt. Ja. Så du er ikke i tvivl om, at han er, der er ikke nogen måde, hvor han kan kommunikere, altså som du siger, han kan blinke med øjnene, ja, sådan for ja og nej? Ja, og så løfter han øjenbrynet, selv hvis jeg siger noget sjovt til ham, så løfter han øjenbrynet som ja. Mm-hmm. Der var lov en tidspunkt, han lå i en seng, og så slog han selvfølgelig en brud, altså som han plejer ja. At gøre, ja. Og så siger jeg, for Kim, det var ligesom gamle dage,
og så løfter han øjenbrynet og skræk grin. Men vi har på fornemmelse, at han prøver på at lære at snakke, fordi han bevæger sin mund og, ja, og nerver sig. Man har jo set og hørt nogle gange, at nogle folk kan trænes op til et højere og højere funktionsniveau. Ja. Man ved jo ikke. Nej, de siger, at det går op til 10 år. Men altså, da det hele skete efter, at han blev opereret, og der lå han kun kunne kigge til venstre side, der kunne han ikke bevæge hovedet eller noget. Nej. Og der kigger han jo rundt, og du kan også se, når han simpelthen ser fjernsyn, så følger han også sine tekstene. Så det var 2 år siden? Ja. Ja. Var det ikke 18, synes jeg? Jo, det var det også. Ja. Og så var det også sine. Ja. Jeg er svært ved at få munden i datoen. Ja, det er okay. Men det er jo også voldsomt, det der med at være så tæt på sine søskende, og så miste den ene og den anden. Også en form for miste, i hvert fald miste den her. Jeg sagde i hvert fald til min mor, at jeg kunne ikke klare, hvis jeg skulle begrave en søskende mere. Altså, dengang jeg mistede Tina, der var jeg jo helt ude af den jo, altså. Mm. Jeg var jo kun, det var mange år siden nu, men jeg kan jo stadig huske, som i går, da politiet kom bange på jo. Og der kom vi ud i depressioner og alt det der, så man synes godt, det er sjovt. Og så skulle til at miste ham også, så blev jeg synes, det var træls. Det forstår jeg godt. Altså, der var grænser for mig. Som jeg hele tiden sagde et eller andet sted, og jeg ved godt, det er tageligt, men et eller andet sted, så ønsker jeg måske at være enebarn, fordi så har du den smerte. Jamen, tanken er jo forståelig. Altså, for nogle mennesker er absurd, men når man har prøvet at miste mange mennesker, så kan man godt få den her tanke, der hedder, jamen, hvis jeg nu slet ikke havde nogen, så har jeg jo ikke noget mistet, så er der ingenting, der kan ramme mig. Enig. Så kan man få den følelse, ikke? Og det værste er, det er, når folk siger til dig, selv lige sker, og de ikke har en, undskyld mit sprog, de ikke har en skidt forstand på, så kommer de hen og siger til dig, er det ikke på tid, du kommer via? Altså, og det er jo noget, som jeg snakker med mange om. Ja. Der er ingen, der kan sætte tid på sorg. Det er individuelt. Altså, hvis du føler sorgen intens i 8 år eller i 5 dage, så er det din sorg og din måde at gøre det på. Ja, og det er fordi, det er for mange mennesker, det er også bare forbundet med skyld. Det der med, nej, sørger du ikke, og sidder du ikke og græder nu og sådan noget, hvor man tænker, må jeg godt lige have en god dag? Ja, og der er jo også mange mennesker, der har den der hedder, må jeg overhovedet være glad, fordi kan man tillade sig at være glad, når mange af dem, man har mistet, ikke er her? Enig. Så kan man få sådan en skyldfølelse også, ikke? Jo, enig. Jeg plejer at sige til dem, at når de ikke har prøvet det, når de ikke har prøvet at begrave en i forvejen, og så gennemgår det, så vil de ikke, hvad de snakker om. Nej. Jeg tror, man det er meget svært at gøre sig klog på andre folks sorg. Ja. Og jeg har snakket med nogle andre om det i studiet også her. Men det der med, at folk også siger med den der, ja, men tænk tager tid. Altså, der er i virkeligheden ikke rigtig helt nogen ord, der trøster. Altså, der findes ikke nogen ord. Udover, at man kan sige, jeg er her, hvis du vil have en snak. Enig. Altså, jeg er bare dybt taknemmelig for, at jeg har nogle gode kollegaer. Jeg har et fantastisk arbejdsplads, der var der for mig. Jeg har en chef, der sagde, at jeg skulle bare være sygemeldt, sådan er det. Så han sygemeldte mig de 2 måneder, og så blev jeg så delt i sygemeldt bagefter, hvor jeg så langsomt startede op. Så der var god forståelse? Ja, for min arbejdsplads, det var der ikke for kommunen der. Men arbejdspladsen, de var fantastisk. Hvad skete der med kommunen? Jamen, de ringede jo 3 gange til mig i ugen for at spørge, om jeg snart var klar til at arbejde. Hvor jeg så siger, at det er jeg jo ikke. Jeg sover jo 3 timer om dagen. Det gjorde jeg i 7 uger, indtil jeg fik sovepiller. Altså, når jeg sover 3 timer om dagen, du bliver stresset, du bliver frustreret, de bliver ved med at ringe. Og så siger hun så til mig, at de skal have en lægeerklæring. Så siger det er fint, jeg kan komme med om 5 minutter. Men så vil hun ikke have den alligevel. Og så blev det ved, og ved og ved. Sidst, så måtte jeg simpelthen sige, nu bliver jeg nødt til at starte med arbejde. Altså. Så du følte dig, altså, at presset var så stort, så der var ikke noget valg? Nemlig, fordi altså, jeg synes virkelig, de er nogle sviner dernede. Fordi jeg har aldrig, i alle mine år på arbejdsmarkedet, jeg har aldrig været syg. Jeg har aldrig været syg, men jeg har aldrig været syg med i ret lang tid i gangen. Og så når man endelig er syg, så laver de gerne en jagter. Det var den følelse, du havde? Ja, altså. Når de ringede til mig for at blive ved med hele tiden at sige, hvornår jeg var klar, altså. Det synes jeg sgu aldrig forstå. Hvordan synes du, man kunne gøre det altså inden for det kommunale med en som dig, som er rigtig ked af det? Ja. Hvordan vil du foreslå, altså var en god løsning? Men jeg synes jo bare, at de skal have den lægeerklæring, som de nu får, og så må de tage de måneder, det tager. Altså, de kan bede om lægeerklæring, og så kan de skrive, hvad der er sket, og forklare, at man får hjælp, og det, og så kan de så sige, at det er færdigt nok, så lader vi ham være, så kan vi måske ringe til ham en gang i hver 14. dag. Så det ikke bliver så massivt og træk i dig og sådan noget, stress. Nemlig, når, man altså, får, når du har sygehus hele tiden, der ringer til dig, du har andre, der ringer for at spørge hele tiden, folk, der skriver, så har man altså ikke brug for dig, en eller anden kommunal dame, der ringer til dig. Det virkede ikke på dig i hvert fald. Nej. Nej. Men hvad oplever du for omgivelserne sådan noget? Fordi jeg tænker også, at din bror og din søster også har nogle venner og altså et netværk. Kommer de, fjerner de sig, eller kommer de tættere på jer, da der sker de her ting? Ja, der var jo nogen, der kom nærmere. Ingen tvivl om det jo.
der tog med over og besøgte ham i Odense, og der var der for ham, og nogen tog med til ham eller det. Og ingen tvivl om det. Ja, min søster havde ikke rigtig venner dengang i det miljø. Nej. Men min storebarn havde en del, og de har så også spurgt, hvad det var. Og det, men jeg skal ærligt indrømme, og jeg ved godt, at det var lidt tarvligt, men jeg skulle godt skulle til at svare dem alle sammen. Altså, der er nogle af dem, jeg svarer. Nej, det er der ikke noget tarvligt i, fordi altså, man er nødt til at passe på sig selv, så det må mennesker, der kender en, eller i hvert fald... Ja, det er mennesker nødt til at forstå. Ja. Det tager den tid, det tager, før man kan overskue. For der kommer sikkert mange spørgsmål. Det gjorde der. Altså, det kan man se på... Altså nu, hvis jeg har en gammel klassekammerat, som lige så står der på personens Facebook-side, at der er en, der skriver, Leon er død. Ja. Han siger, gud nej, og sådan noget, og han var jo godt gammel, og sådan noget. Men man kan se, altså, alle de her spørgsmål, men der er ikke nogen, der ved, hvorfor personen er død. Nej. Prøv at forestille dig at være moren til den her gut, der skal sidde og besvare hele tiden, samtidig med at skulle rumme sin sorg, og de andre børn sover. Enig. Der er grænser for, hvad man kan holde til, ikke? Jo, helt klart. Men der var nogle af hans rigtig gode venner, der var med derovre, der også var der for mig. Så det var super. Ja. Men du går så her og føler dig pænt mest. Ja, jeg var presset. Ja. Det var jeg. Altså. Tænkte du nogle gange, altså, jeg ved, du har sagt det, men tænkte du virkelig nogle gange over, at du mente, at du faktisk næsten ikke har lyst til at være? Egentlig, jo. Altså, jeg havde ikke haft min mor, og hvis jeg vidste, at Kim havde gået bort, så havde jeg ikke været her i dag. Nej, så synes du ikke, der var noget tilbage? Nej, så havde jeg nok gjort noget dumt. Må jeg lige nomme. Men så læser du artiklen her om... Ja, jeg kom via manden. Ja. Og så tænkte jeg, det kunne jeg lige så godt prøve, fordi jeg plejer altid at være i godt humør, men når folk siger til mig, at jeg var sur hele tiden, så var der måske noget om det jo. Jamen, og det skal man også huske derude, folk. Altså, fordi når man møder nogle mennesker, som er vrede eller sure, så er der jo en årsag. Det er jo ikke bare, fordi man har valgt at sætte sig ned og være sur. Men man skal lige reflektere over det og sige, hvorfor er manden sur, eller den unge mand sur? Fordi for mig, der ligger vrede og sorg meget tæt. Enig. Der er det næsten lige før, de ligger på samme gade. Men så læser jeg så, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, desværre, Torben, som mener ham den ene af lærerne. Jeg læste den af skursus, men de her problemer, at folk aldrig vil tilmelde sig jo. Så vi var heldige, vi nåede at fylde et hold jo. Hvor mange bliver I? Vi blev 7, men vi sluttede med 5. Ja. Og det var vist rekordsnakket noget om. Men er det ikke også en meget fint, altså... kan det ikke også blive for mange på sådan hold, altså, så man også lige kan nå at lære hinanden at kende? Jo, jeg synes, da vi er nede på 5, det synes jeg var super. Mm. Jeg synes, det var dejligt at høre på nogen, der kunne forstå en. Og jeg synes, det var rart, at jeg kunne se om... Altså, man kan se at fælde en tårer, hvis det er det, man bruger for. Mm. Det gør vi jo helst ikke over for kvinder. Jeg ved ikke hvorfor, men det bruger vi ikke også om. Det er sjovt, men det er jo sådan en stereotyp, ikke? Det der med, at I tror, at det må man ikke. Mm. Altså, og jeg tror, der er nogle kvinder, der tænker, nej, det duer ikke. Men jeg tror også, der er nogen, der tænker, nej, hvor sødt. Netop. Og dejligt og stærkt. Fordi altså, jeg ser det jo som en styrke. Helt klart. At kunne fælde en tår, jeg er ikke særlig god til selv. Nej, det lader jeg jo så op om meget mere bedre jo. Men nej, altså, jeg tror det. Og så jo mere der går med det, jo mere indebrændt bliver du. Ja. Og når du ikke sover, og du kan mærke, hvordan det håber op ind i sig, så bliver det frygteligt. Man får det rigtig skidt, så. Det gør man. Ja. Egentlig altså, du spiser ikke rigtigt, du er kun på arbejde, så hjemme, du laver faktisk ingenting. Nej, det bliver sådan lidt gråt liv, ikke? Jo, det gjorde. Det var sort og hvidt, altså. Ja. Hvad hedder det? Altså, da du tager kontakt til Kolding Selvhjælp og den her mandegruppe, ja. Hvad får du så i røret, eller hvem får du i røret, og hvordan starter det hele op for dig? Jamen, der var en, han skrev til mig, at okay, så jeg ikke husker navnet, jeg er ikke så god til navnet. Men han skrev til mig, at det er super fedt, at jeg prøver at komme ind og snakke med ham. Og det gjorde jeg så. Og vi fik en rigtig god samtale, mig og ham. Og så besluttede vi så, at det var selvfølgelig en god idé, at starte jo. Og så var det her, så gik der nogle uger, og så startede vi op den lige så langsomt. Så der var holdet samlet? Ja. Så I startede på 7, siger du? Ja, vi startede på 7. Ja. Er det sådan, hvor man sidder i en rundkreds og... Du, ikke nødvendigvis rundkreds, men du ser rundt om et bord, i hvert fald. Og så får vi vist nogle, altså skal jo spare på nogle forskellige ting. Hvad det går først op for en, hvor meget du faktisk værdsætter personer. Jeg har jo en god venner og en kollega, der hjælper mig vanvittigt. Ligesom jeg har nogle vennepar i Vejle, Rikke og Tom, hvis de ikke har været der i dag, så vil jeg faktisk ikke mere være der jo, fordi... Hun, det er en støtte. Det har det. Og uden du får rent faktisk lægge mærke til, hvor meget de vil hjælpe dig, så er de små ting i livet, der faktisk betyder meget. Og det hjælper de der med at indse. Så man egentlig begynder at observere de små glæder i livet. Ja. Hvordan synes du, var der
fordi jeg tror, der sidder sikkert en del mænd derude og ser med, ja. som har tanken, at tør jeg nu det? Fordi hvad oplevede du i det her med at komme ind? Altså, følte du, at det var pinligt og forlegent og sådan noget, og her sidder vi? I starten, der synes jeg selvfølgelig, det var lidt akavet. Men når du så sætter dig, og du fortæller, hvem du er, og så når så lige så langsomt tiden går, jamen, så finder du faktisk ud af, at det er faktisk ret godt, det her. Så du synes, modtagelsen var god? Helt vildt. Ja. Og jeg synes især, når man tænker på, at de gør det frivilligt, de to kære mænd, så synes jeg, at det er virkelig imponerende, hvor meget de kan gøre for folk. Ja. Og nu, når man er syv mennesker, så er man jo også meget forskellige typer. Helt vildt. Er der god rummelighed over for sådan noget? Altså med, ja. At man er meget forskellige, og forskellige soveemner vel? Ja, sagtens. Der var, nu kan jeg selvfølgelig ikke sige, hvad jeg var galt med dem, men eller hvad de havde slås med, men jo, altså vi alle sammen havde hver sine problemer. Der er ikke nogen af dem, der havde to ens. Og alle, de var jo super forståelige med hinanden. Folk kan jo lære hinanden at kende, og de måske nogle gange går ture sammen og, ja. Og støtter hinanden på den måde der. Lavede noget socialt en gang med sammen, sådan ude derfra og sådan? Ja, altså lige efter vi var slut af, så begyndte vi at få en gang spisende i byen. Men det er jo så, vi lader på grund af corona endnu jo. Ja, det er andre tider. Ja. Men ellers så håber jeg på, at vi mødes igen, men nu må vi se jo. Ved du, hvem kan henvende sig altså, alle, til den her gruppe her? Altså alle, det er jo, hvis du har mistet en, eller hvis du blev skilt, arbejdsløs, det hele. Altså hvis du går med rumlige problemer. De har jo alt haft sådan en, folk, der er blevet enker, folk, der er blevet arbejdsløse, eller folk, der er stresset. Så alt, hvad man oplever som problem selv, ja. Kan man egentlig komme ned med? Sagtens. Altså hvis du har nogle problemer, du... Så jeg synes for et eller andet sted, at de hjælper måske lidt bedre, end en psykolog gjorde, fordi der er mere forståelse der. En psykolog snakker bare efter munden, men her får rent faktisk vide, hvad du skal gøre. Altså, jeg kan forstå, altså psykologer kan være dygtige, men hvis de nu ikke selv har oplevet de her ting her, man kan jo ikke forvente, at de har oplevet alting. Nej. Men så vi har snakket om før, det med at kunne spejle sig i nogle andre mennesker, som enig. Sidder med det her lidt sorgblik, hvor man kan se, du har også haft det ja. Svært. Og så se måske noget fremgang i hinanden og se, nu kommer der måske lidt flere smil hen ad vejen. Fordi man kan også mærke på hinanden, altså, hvad vi begynder sådan langt, lige så langt, som måske kommer lidt fremad. Ja, små ryg, og så ja. Et lille skridt tilbage og et par ryg igen. Netop. Altså jeg kan jo mærke tydeligt, allerede efter anden eller tredje gang med mig, jeg kan jo mærke, hvad man begynder altså, at få glæden igen. Altså, ja. Jeg ringede jo til, den ene dag, der ringede lige efter min mor, eller efter vi var til kurs, der ringede til min mor og sagde, at nu vil jeg gerne være for min egen skyld igen. Så det skulle hun ikke være bekymret for. Det er jo godt, at du lige fik sagt det på plads, altså over for hende, ja. Så hun kunne føle sig rolig, fordi... Egentlig vil jeg tror, hun har været meget, meget bekymret og meget, meget presset. Ja, fordi tænk sig, hvis hun skulle miste sit sidste barn, det havde været forfærdeligt for hende også, ikke? Det er meget træls. Ja. Men du oplever så altså allerede efter to gange, ja. Hvor mange timer er man der, må jeg lige spørge? Han er der otte gange af halvanden eller to timer. Ja. Kan det ikke virke som for kort tid, når man også er kommet godt i gang? Jo, jeg kunne sagtens have brugt meget længere tid sammen ja, med dem. Ja. Men det er også fordi, det er også hyggeligt på en eller anden måde. Ja, for når der lige bliver åbnet op for den her ærlighed ja. Og det her, og rummelighed, så er det også lidt svært at slippe det igen, fordi... Det er det. Altså sådan noget gruppe noget, det og hvis man er en 5-7 mennesker, ja. Og alle lige skal have lidt luft og sparring, så går en time meget hurtigt. Det gør den. Også det, jeg synes, der var godt, den er... det var utroligt. At du vedhæfter dig, at du holder selvfølgelig tavshedspligt. Mm. Det synes jeg er utrolig vigtigt, at man får det med på plads. Ja. Så man simpelthen ikke går ud i byen og siger, hvad der skete med dem, og så møder de så dem i byen, og så kan de simpelthen sige, det var dig, der var det der. Mm. At man har sådan en indforstået loyalitet over for hinanden, og ja. Siger, at der er ikke noget sjovt i, at man kender den ene gut, der hvis man kender en der. Altså, man er der en årsag, fordi man har oplevet noget, der ikke er rart. Nemlig. Og så ikke sidde og angive hinanden derude og slader og sådan noget. Det er okay. Rigtig vigtigt, at der er tavshedspligt, den her tryghed i det. Men du mærker simpelthen på to gange, altså en opløftet, men hvad tror du, der gør det, at du føler dig så løftet på to gange? Fordi det er jo ikke ret mange timer. Nej, men jeg tror, det er, fordi de viser mig, som sagt, jeg levede jo en sort-hvid verden på det tidspunkt. Ja. Og så begyndte de at vise mig de små farver i livet, simpelthen de små ting, der værdsætter. Jeg har jo simpelthen en veninde, Carina, hun tog sig tid til at snakke med mig og køre os også til Odense og sådan noget. Og så går det måske op for en også, at de små ting i livet, de faktisk også betyder meget. Mm. Og meget hun faktisk gjorde for mig. Det var måske ikke noget, som du tænkte så meget over før. Overhovedet ikke. Det var mere sådan en selvfølge, at man havde en god kammerat eller ven, ja. Veninde, der kørte et sted ind. Altså ikke, at man ikke har været taknemmelig, så tak for turen. Men man glemmer bare at være og faktisk tænke på, hvad rent faktisk meget det betød.
Kan du nævne andre ting, sådan, som du lægger mærke til i dag, som du måske ikke tænkte så meget for? Altså de her små glæder? Altså jeg er begyndt at se liv på en anden måde, fordi nu har jeg jo set, hvor nemt det er at miste. Ja. Desværre. Det er jeg begyndt... Altså hvis jeg bare skal lige ting, skal jeg til vejle og besøge mine venner. Altså, de små ting, de gør mig faktisk mere med glad, end de gjorde førhen. Mm. Kan det være sådan noget med, at går du ture, går du ud i naturen? En gang imellem går jeg rundt, og så kigger jeg, og så... Det var simpelthen en dag, så kigger jeg på en blomst, og så tænker jeg, hold op, hvor er de små ting i livet egentlig også ret smukke, altså. Og jeg ved godt, det er noget mærkeligt noget med, men nej, det, er det. Det synes jeg faktisk... Og det er faktisk ofte folk, som har oplevet noget traumatisk, ja. som begynder at få de her aha-oplevelser, der hedder, sikke en smuk blomst. Ja, hvor man førhen bare tænkte, at det gik så stærkt og sådan noget, og nu begynder man at lægge mærke til... Enig. Små, det betyder, der en brumbas, der hænger lidt for længe i luften, eller et eller andet. Ja. Små ting. Det gør det, det betyder meget... Samtidig er der også nogle ting, der begynder at irritere mig mere, simpelthen når jeg ser folk eller på scooter eller cykel, de strøen og sagde uden hjelm, og det er fordi... Det er faktisk godt op for mig nu, hvor skrøbelig din hjerne faktisk er. Hvor skrøbelig livet også er. Ja. Jo, men jeg fandt ud af, at hvis du bare falder på fortovet, det kan du få hjerneskade af, altså. Ja. Altså, og hvis du så kommer susende, lad os sige med 50 timer, når du styrer dig der, så er du helt... Jeg kan faktisk huske, at lige den tid der, hvor alt det her med cykelhjelm startede, ja. Der kan jeg faktisk huske, at der var en ung pige oppe ved gymnasiet, som på en af de her sådan, ret stille veje, kom cyklen uden cykelhjelm, altså bare og tager et sving, ikke med særlig høj fart, som det blev beskrevet dengang. Ja. Og hun skrider simpelthen i svinget, og slår tændingen ja. på kantstenen. Hun dør lige på stedet. Enig, altså det er jo, altså, det er jo altså, du er vildt skrøbelig op i hovedet. Ja, vi skal passe på de hoveder her. Helt vildt. Alt hvad vi kan, ikke? Netop. Det eneste, jeg sådan savner i Kolding, vil jeg nok mene, jeg tror ikke, vi har det, det er, at man har en gruppe eller i landet, hvor du mødes med folk, der oplever de her hjerneskade ting, hvor du også har dem at spare med. Ja, som er inden for dit felt, eller ja. den sorg, du sidder med. Ja. Tror du ikke, der findes det? Jeg har prøvet at undersøge, jeg kan simpelthen ikke finde det. Hvad med sådan, altså, hvad kalder man det? Altså, hjerneskade... Hvad skulle udtrykket være, tænker du? For hvad kalder man det egentlig? Pårørende til hjerneskade, vil jeg tænke. Ja. Men det er lige før, jeg tror, der findes sådan en forening, men om de her grupper, nej. Det er jeg ikke sikker på, de har. Nej. Men du kan jo selv lave en på Facebook, og så starte op, for jeg tror, der sidder andre som dig, som også gerne vil snakke om de her oplevelser, man har, der hedder, ja. Jamen så var han lidt glad, og nu blev jeg lidt bange, fordi nu så han sådan ud, altså bruger man derinde. Ja. Så man kan spare om de ting, som du ser. Enig. Kunne ikke tænke dig at starte sådan en gruppe? Jeg kunne overveje, at jeg er åbent, så det er lidt svært, men jeg skal da prøve at kigge på det. Jamen ellers får en administrator til at hjælpe dig ja. Med at lave sådan noget, fordi nogen skal jo gøre det. Enig. Og det er tit, man sidder og snakker om det der med, at man mangler et eller andet, man vil gerne have noget, et eller andet nogen at spare med, ja. Så kan man selv lave den. Sagtens. Ja. Altså hvis det kunne hjælpe andre, så... Ja. De sagde jo også, jeg snakker med dem lige på selvhjælp, da de skrev til mig med, at du har kontaktet dem jo. De sagde jo også, at de tror jo på grund af min artikel, men nu er de faktisk for fuld hold. Inden vi lavede artiklen, der var jo kun én, der tilmeldte sig. Ja. Jeg tror også, det hjælper det med, at man ser en gut, der sidder og siger på, at det battede altså for mig. Altså, det er jo ikke fordi, sorgen forsvinder jo aldrig, men at man lærer at leve i det, ja, med det. Og få fokus på nogle andre ting, så det ikke bliver alt overskyggende og fylder hele ens liv. Enig, fordi jeg synes, at der er mange dage, hvor man stadig tænker, at det er en kamp, men det går jo fremad. Ja. Der er jo dage, altså det ved vi godt, nu har jeg også selv prøvet at miste en del mennesker, ja. hvor det rammer en bare lige i hovedet ud af det blå. Enig. Og så kan der være højtider og sådan noget, hvor man også tænker... Jeg hærer julen. Ja, og det er desværre det, man kommer til at opleve det der med, at, ja. At den var ikke, som den plejede at være. Altså, det bliver den nok aldrig igen. Aldrig. Så skal man lære at skabe sig en ny jul. Det lyder meget nemt. Ja. Men de så, altså der hvor han bor, de er så ret forstående. De holder jo også jul med pårørende. Hvor man kan komme derud og holde jul derud. Jo. Ja, har I gjort det? Ikke endnu. Jeg tror håbentlig på, at vi gør det i år. Mm. Og de er vildt gode ved ham derude. Og han er lige for Lisa af kors, så når jeg skal noget, så tager de også med jo. Simpelthen hvis vi skulle se fodbold eller center. Det kan han godt, sådan han sidder i sådan en rullestol. Ja, sagtens. Vi var over i kirkegården og besøgte hans søster, eller vores søster jo. Og der kunne godt tydeligt se, at det kunne han godt forstå. Vi mistede så også desværre min onkel sidste år, så det vidste han så ikke. Så da han så hans sten derovre, der tager han kig lidt. Og så kigger han på min mor ligesom, hvad har du ikke fortalt mig?
Så altså, vi er 100% se på hinanden inden. Det kan I mærke. Ja. Men kan man ikke også måle det, altså på de her hjerneskanninger, at der er aktivitet? Jo, det tror jeg, man kan. Altså, man har jo været undersøgt både med hans hørsel, det han kan tydeligt høre. Vi har jo desværre en træls sygeplejerske på Kolding sygehus. Hun var de steder mobile, synes jeg. Hun sagde jo til mig, at han kommer aldrig til at spise igen, han kommer aldrig til at kunne gøre noget igen, han vil bare ligge og kigge. Og så var hun hele vejen igennem. Og i min verden skal sygeplejerske, hun skal give støtte, og hun skal give opbakning til en, hun skal ikke fjerne dine håb. Så hele vejen er det. Det skal man passe på med i hvert fald, altså at tage drømme, men de skal selvfølgelig heller ikke stikke der blå i øjnene og sige, han går om 5 minutter. Nej, altså. Enig. Så hold et pænt positivt leje, fordi man har det svært nok i det. Ja, han har så bevist det modsatte. Han spiser jo glædeligt. Han elsker, når han får mad. Ja. Så kan man godt blive i bagspejlet irriteret over, at man har fået sådan noget at vide, og man tænker, hvorfor tager det håb fra jer, ikke? Enig. At der er fremgang, ikke? Det skal man have lov til. Det skal man, og så det går op til 10 år, og hvad vi ser ved mig her rykker sig på et år, så er vi kun positive. Det er dejligt. Helt vildt. Jeg er selvfølgelig ked af, at det er under de omstændigheder, men som du siger, du er jo glad for, at du stadig har din bror. Altså. Jo, helt klart. Man fandt jo så ud af, at han var født med svækket hjernekar, tror jeg det her. Ja. Så på et eller andet tidspunkt, så ville den jo springe jo. Ja. Så det var lidt en tingende bombe? Ja. Angående det her kursus, ja. Okay, så jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Kom videre, mand. Kom videre, mand. Ja. Kom videre, mand. Ja, det er et godt ord, det der med. Det, ja, det er meget ramme, ikke? Hvis du kunne lave noget om på det her, altså omkring, skulle det være oftere, eller skulle der være flere af de her hold, eller? Jeg synes, der skulle være flere hold, og måske noget oftere, og så måske noget længere tid. Og så måske noget mere reklame for det. Ja. Fordi det var ren held, jeg fandt den. Hvor fandt du den? Jamen, jeg sagde, at jeg surfede lidt på Facebook, mener jeg, det var. Og så kiggede jeg ind på selvhjælpsting, fordi jeg tænkte, der kan jo være, det var et eller andet jo. Ja. Og så dukkede den der Convia-mand op, og så læste lidt om det. Ja. Men jeg synes, man skulle have nogle flere af dem. Men det kan man jo også, altså hvis der kommer til knytninger og tilmeldinger nok, så tror jeg også, det vil lave nogle flere hold. Det kunne være godt i hvert fald, fordi jeg tror, der er mange, der ser derude, hvor man tænker, at jeg har sgu et eller andet, jeg gerne vil snakke med om, men jeg ved bare ikke, hvad man skal snakke med om det. Nej. Og så skulle der være lidt flere timer i gangen? Ja. Når man først er gået i gang, så er det svært at stoppe, ikke? Det synes jeg. Ja. Og så måske et par ekstra dage, altså i stedet for 8 uger, så kunne det måske være 12 uger, synes jeg måske. Ja. Eller 10 uger for den sags skyld. Ja, eller muligheden for at forlænge og sige, at der er nogen, der stadig vil fortsætte, som synes, at de vil blive på holdet, at man måske kan have åbenhed over for det, alt efter hvad der er muligt dernede. Ikke? Men de har jo mange gode tiltag ved jer. Det har de. Men da du så stopper efter de her 8 uger, hvad så? Mister du tilknytning til de her mennesker, eller hvad sker der? Nej, altså vi mødes lige, jeg snakker svært ikke så meget med dem, men vi mødes lige en gang til en spisning, og vi så aftalte, at vi skulle mødes igen, men så blev alt så lukket. Og det var på grund af det her corona-tid? Ja. Ja. Savner du at snakke med dem og de her gruppemøder? Det gør jeg, altså jeg synes, det var hyggeligt. Du vil gerne have, at det fortsætter? Ja, jeg synes, de var fantastiske mennesker, hver en af dem. Ja. Man kommer vel til at holde af hinanden på en eller anden sjov måde, når man får lov til at få sådan en indblik i... Enig, og man, et eller andet sted, man føler også med dem jo, fordi vi har jo alle sammen at kæmpe med, men så ser man så, at der faktisk nogen, der har det værre, end du har det. Mm. Fordi der er ingen tvivl om, det er der jo. Jeg tror altid, man vil kunne finde nogen, der har det værre end en selv. Altså uanset hvor rædselsfuldt man synes, man sidder, og man tænker, nu kan der ikke ske mere. Nej. Så ja, der findes altid. Man kan altid finde noget værre. Men man skal også have respekt for sin egen sorg og for andre menneskers sorg og sige, altså i stedet for, at man skal måle det og sige, ja, men mit er værre. Jeg er enig. Fordi vi oplever sorg forskelligt, og et menneske, der for eksempel ikke har oplevet særlig meget modgang i sit liv, som oplever i nogle menneskers øjne en mindre ting, vil jo føle, at det er verdensundergang, fordi de er måske ikke så hærdet. Jeg er enig. Og jeg vil ikke sidde og sige, at det er fordi, man skal hærdes i alle mulige dødsfald, men man bliver aldrig vant til det. Overhovedet ikke. Det er ikke noget, man kan træne sig i. Overhovedet ikke. Jeg tror desværre, der sker det, at man bliver mere og mere opgivende, for hver gang tænker, stop så. Jeg synes i hvert fald til sidst med alle man har mistet i livets løb, jeg synes det er lidt hurtigt og lidt træls. Det er meget træls faktisk. Men det har også været utroligt unge mennesker, fordi altså, jeg ved godt, din bror er her stadigvæk, men hvor gammel er han? Og hvor gammel var han, da det skete? Han var lige blevet 40. Lige holdt sin første dag, var glad, og han skulle til starte på kørekort igen, og han skulle ud og have sit arbejde. Altså, og jeg synes, det er så tageligt, fordi han lagt hele sit liv om, og han var helt af at køre. Så han havde en god periode? Det havde han, og,
Og så gik han med hovedpine i lang tid 10, og han kunne ikke finde ud af at gå til læge, fordi så sad mig han jo. Og jeg sagde, at det synes jeg var 30, så skulle han sætte sammen. Og samme dag, han sad til læge, så kom han så hjem, og så der om aftenen skete. Men jeg tror ellers, at han måske var klar over det, fordi jeg tror, han var bange den dag, hvor det skete, fordi han blev ved med at ringe til mig. Så du føler, at han følte, at der var noget galt? Ja. Snakkede han til dig og fortalte, at han havde det mærkeligt noget? Nej, det vil han ikke gøre. Det tænker du ikke, at han var typen på? Nej, det var han aldrig. Fordi det er det, der med, at man er mand, så man tager sig sammen. Han ville have haft godt af at komme på sådan en kursus. Det ville han have godt af? Ja. Og få åbnet lidt op og turde sige, tør du det i dag? Altså, hvis du nu møder nogle mennesker, du ikke kender særlig godt, lad os nu sige, at du melder til drama, ja. Et eller andet hold, og du så har en rigtig dårlig dag, vil du så godt kunne sige i dag på sådan en aften, så sige, ved I hvad, venner, i aften, der jeg er her, men altså, jeg er helt måske lidt med mulen. Sagtens, det siger jeg også på min arbejde, hvor jeg siger, ja, jeg har det, men hvis jeg er virkelig træls eller sur, så er jeg ikke noget med jer at gøre, men jeg har bare pt. Ikke godt. Vi nærmer os september måned, jeg kan ikke lide september. Jeg har det ikke godt i september. Fordi det er der, der skete. Ja, altså, ja. Både med min søster, med ham, med en af mine bedste venner, altså. Jeg synes ikke, september er sjov. Det er bare en måned, der skal overstås. Den skal bare væk. Smut forbi. Ja. Og den rammer vi jo snart. Ja, netop. Hvad gør du så? Holder du dig ekstra beskæftiget eller sådan noget for? Ja, den ene af ugerne, der plejer at holde ferie, fordi der bliver jeg nødt til at have noget alene tid. Men ellers, jeg prøver at glemme det, men det er sgu svært at mærke dagen er dit værste. Det skal jeg lige indrømme. Jeg prøver at gå nogle ture, eller snakke med nogle kammerater, men september, den bliver aldrig sjov for mig. Det er heldigvis ikke så slemt, som det har været for nogle år siden, men jeg kan godt mærke den. Så du føler fremgang? Ja. Og som vi snakkede om lige før, det der med, at os, der har prøvet at miste, man sørger altid på en eller anden måde. Den er der altid, følelsen. Enig. Altså, hver år til fødselsdag, hendes fødselsdag, det synes jeg simpelthen træls jo. Der kan jeg jo godt mærke, at hun ikke er der mere. Mm. Mærkedage, altså dødsdatoen, dem kan vi altid mærke jo altså. Mm. Og datoen, hvor jeg blev ringet op, hvor vi skulle over til Odense med min storebror, den vil jeg også kunne mærke, det var voldsomt chok. Jeg blev væk klokken før 6 om morgenen, og forbi, vi skal derover med det samme. Det var ja, før. Man kan vel næsten høre samtalen igen, eller det der opkald der, hvor det ligesom bliver sådan en flashback ting i. Enig, jo, sagtens, så jeg kan huske alt fra den samtale af. Mm. Og det tror jeg er svært, det er noget med at tage med sig resten af dagen i sin liv. Ja. Jeg er det samme, jeg kan også huske det opkald der, vi fik med min far, hvor man tænkte, nej. Jeg kan stadig ikke høre det. Enig. Hvis man ligesom bakker tilbage. Men vi lærer jo også på tiden, nu er det ikke så lang tid siden for dig, det er mange år siden for mig. Vi lærer jo at leve med det. Ja. Og kunne gøre det nogle gange stadigvæk. Helt klart. Altså, da han var i koma med alle sine slanger og antenner, og det er i hovedet, altså det billede får jeg aldrig ud af hovedet. Det er jo voldsomt. Nej. Ja, det er rigtigt. Det låser sig. Ja. Og jeg har sagt, at hvis der er nogle andre, jeg kender, der nogensinde kommer igennem det her igen, jeg skal ikke ind og se det igen. Nej. Jeg vil ikke se det igen. Altså, jeg kunne jo ikke. Nu handler det ikke om mig, men apropos emnet her, så jeg kunne ikke. Jeg var ude og besøge min far få gange, fordi jeg kendte hans holdning til det, og han ville aldrig have ønsket det, ikke sådan, og han ville ikke ønske, at vi skulle se ham sådan. Nej. Og jeg har det simpelthen som sådan en mareridt ting, jeg kunne ikke tage det ud. Nej. Altså, jeg tror. Men det splittede så også familien, fordi der var nogen, der synes, at det burde man. Jeg kunne ikke. Nej, det kan jeg godt forstå. Vi har jo også snakket om mig og mor, altså Børge Kim, hun skal min udstrykke børnene som grøntsag, så har vi heller ikke kunne besøge ham hver uge, fordi det er for hårdt at se. Ja. Og samtidig så vidste man også, jeg vidste, at min fars tanke var, gå væk, du skal ikke se mig sådan her. Nej, det vidste jeg. Så jeg følte også, det var respektløst at stå der og kigge. Ja, det er også, fordi man har også lyst til, igen, ikke fordi jeg opfordrer til det, men man har også lyst til at lave pudetrikse på ham. Altså. Det har jeg også overvejet. Altså det er noget, jeg gerne sagde også til min mor, altså hvis han blev som grøntsag, så bruger jeg puden. Vi tog den også flere gange, ærligt. Altså, man kan ikke lade være med at tænke tanken, fordi det er så smertefuldt, hvor man tænker, vi burde gøre noget, det kan vi da ikke stå i. Vi kan ikke være bekendt overfor personen. Fordi jeg sagde, hvis det var mig, hvis jeg var blevet en grøntsag, så skulle han gøre på mig. Altså. Ja, jeg har også sørget for, fordi når man selv har brugt det i familien, så har jeg sagt til folk omkring mig, hvis jeg kommer til at ligge sådan der, så vær lige sød og gør et eller andet konstruktivt, som gør, at jeg ikke er her mere, for det vil jeg ikke. Nej, netop. Men det er selvfølgelig også et ansvar at pålægge andre, fordi hvad hvis de bliver dømt for det? Det ønsker man heller ikke for sin familie. Overhovedet ikke, men jeg skulle gerne sige de år.
Jeg ved godt, det er koldt og kynisk til at sige. Det har jeg også sagt. Men altså, med den kærlighed, vi har til hinanden, så tror jeg simpelthen, at jeg gjorde det. Fordi det kan også gå for at se, at de bare ligger. Ja, det er pinefuldt. Og det er også derfor, jeg er glad for at se, at han faktisk har et godt liv. Jeg så et program med en, der svær igen lige så godt, jo. Og så ser man også bare for under personen. Mm. Hvad tænker du sådan generelt om emnet aktiv dødshjælp? Nu kan jeg jo høre, at som du siger tingene, at det tænker, at du får. Men, ja. men hvor kan det blive et problem? Eller hvad tænker du generelt om? Altså, jeg synes, hvis man skal have aktiv dødshjælp, så er det noget, lærerne skal ind over i hvert fald. Mm. Og det, altså, jeg mener, som han har det nu, så skal man have lov til at leve, fordi han har vist, at han lever, vil leve, og han har det godt af det. Men hvis du ser og bare kan kigge ud i luften og ikke kan noget som helst, og du får at vide, at hun kan ikke, han eller hun kan kende dig, og hun ved ikke, hvem I er, så synes jeg ikke, man skal være mere. Hvad med folk, som er altså, virkelig syge og de, på det sidste? Det synes jeg også, de skal have tilbud. Simpelthen dem, der tager til Schweiz med Als, hvad den her, den der, der dræber dem langsomt. Alzheimer, ja. Parkinson, Alzheimer, ja. Der er den der sygdom, som jeg nærmest opløser kroppen. Altså, ja, også hvor sidst de blev kvælt til sidst. Ja. Der synes jeg, de skal have lov til det. Ja. Eller også hvis du er dødssyg og kræft, altså du skal ikke. Det er igen min holdning, du skal ikke være i live, kun for andres skyld. Altså. Nej, hvis man nu var fik at vide, at man var nærmest et op af cancer, og man havde 3 uger tilbage, ja. Skulle man så have lov? Det synes jeg, fordi hvis du har så stor smerte, så synes jeg, du skal have tilbud. Men jeg kan godt forestille mig, mange af dem, de ikke har det, eller de har det jo godt jo. Og hvis man skal gå, hvis lige vil gå ja, de uger og mærke, og tænke, nu sker jeg snart, så kan man jo godt få det overstået. Ja, jeg har samme holdning. Jeg synes, at man skulle indføre det, i stedet for folk skal ligge og finde små, mærkelige smutveje til andre lande. Egentlig. Det er også utrygt, når man i forvejen har det mega dårligt og skidt. Helt vildt. Og så er det også økonomisk dyrt. Ja. Altså, det er virkelig dyrt jo. Mm. Det er udover, du skal have ned i det, du skal også faktisk hjem, det koster også penge. Ja, det er et umtåeligt emne, ikke? Altså, vildt. Men det er også et emne, der er vigtigt at få taget op nogle gange, og politikerne de tager det stadigvæk op. Ja. Og jeg tror også, det kommer til at blive en realitet i Danmark på et tidspunkt. Det håber jeg. Det tror jeg. Men da du er færdig med kurset her, ja. Hvor lang tid er det siden? Det var i lige før december. Ja. Midt december, mener jeg bare. Ja. Hvordan går tiden så? Altså, fordi jeg tænker jo ikke, at alt bare ender og bliver overhovedet ikke, kun en lykke. Men jeg synes, det er positivt, fordi min omgangskreds begynder jo også at sige, at de kan mærke forskel på mig. Altså, jeg er jo en helt anden jeg igen. Jeg kan grine, jeg kan smile, jeg kan tage ud og hygge mig med dem. Du har ligesom fået luft til hjernen. Enig. Ja. Så omgivelserne mærker det, arbejdspladsen mærker det. Særdeles. Ja, din mor. Hun kan også tydeligt mærke det. Og hvad det har også set på, hun synes, det var rart, at nu er vi derhen, og det godt igen. Har hun også fået noget hjælp med at spørge? Nej, hun er stadig kvinde. Hun kan selv. Hun kan selv? Ja. Det har været en hård omgang for jer, synes jeg. Det har det. Ja. Men det er dejligt at finde sådan et sted, altså, som ved, at der er sådan emner her. Og egentlig også det der med, man tænker om det der med vi har været kort inde på det, men det der med, at holdet kun er for mænd. Jeg synes, det er fantastisk. Du gad ikke have sådan nogle høns som os? Nej, når det kun er mænd, så kan vi jo så kan vi åbne os, så det er, at vi kan fortælle konkret om problemerne. Og der er ikke alt det udenom snak. Og jeg tror også, at man tør at åbne sig mere, når det kun er mænd. Ja. For nu ser jeg en pige ved siden af, så er det måske ikke så slemt, som det lyder som jo. Men altså, man tænker det. Men altså, jeg føler, at det er meget, meget vigtigt, at det kun er mænd. Mm. Og så skal det forblive. Jeg tror det er rigtigt. Jeg tror faktisk også det samme for piger eller damer, at de spiller ikke sådan op. Det lyder maskulin at sige spiller op, men jeg tror de bliver sådan lidt mindre hønsede, hvis der ikke er nogen mænd. Enig. Altså hvis nu sidder en eller anden mand der ser sød ud, så er der nogen der kan finde på at gemme lidt og sådan noget. Ja. Der kan blive en masse spil i det. Hvad hedder det? Synes du at kvinder eller hvordan tænker du om snakken mellem mænd og kvinder? Jeg tænker mænd snakker bedst med mænd. Generelt? Ja. Om sådan et problem her, så er jeg bedst med mænd, synes jeg, det er åbent. Selvfølgelig kan man godt snakke med kvinder. Ingen tvivl om det, men du har bare en anden bånd, når det er mænd. Og især når det er grupper. Så er det nemmere at åbne sig. Mm. Og det er nemmere at fortælle om det. Og det er også, når man først ser den første mand, ser jeg, hvad kære det, så åbner man også op og tænker, hvis han gør det, så er det også okay, jeg er kære det. Ja, det giver vel mod. Ja.
Altså, men hvem skal være den første, ikke? Altså, men på et tidspunkt, så tror jeg også, at man oplever i sit liv, at ting bliver så tough, så er der bare ikke noget valg. Men det løber bare, når man snakker om det. Så sker det bare. Nemlig. Og der tror jeg faktisk, at mænd, vi har det bedst, når vi ser grejer over for mænd. Mm. I hvert fald i sådan en gruppe der, fordi man har meget, hvis man ser sammen med sine venner, hvis man ser fælde en tår, så får man måske et eller andet kompliment med på vejen, eller du en tøs, eller sikkens, ja. Jo, men og der er også det der med, at man kan også græde af glæde, ikke? Ja, jo, helt klart. En gang imellem har jeg med, men min storebror han gør det derude. Han blev sidst så glad, fordi de kan ikke styre deres følelser jo. Men han blev sidst så glad, at han faktisk ser og slå ud af glæde. Og det er også dejligt at se så jo. Så tårne de triller? Helt vildt. Ja. Men det, altså, jeg har jo selv den holdning, at jeg er rigtig godt lige at snakke med både mænd og damer. Ja. Men jeg har jo en ting, som jeg er lidt misundelig på. Nu generaliserer jeg lidt det, ja. Men jeg synes jo også, at mænd er ret gode til at... og få snakket meget hurtigt om tingene, og så få løst de her konflikter, altså mellem venner. Enig. Hvor jeg synes, at vi tøser, vi mange af os tøser, for ikke generelt til at have. Jeg synes, vi kan godt være nogle høns nogle gange, og vi kan godt snakke meget længe om det samme. Enig. Hvor i det med sådan, så tager vi den lige her, så tager vi diskussionen, men mano i mano. Nemlig. Så tager vi den her diskussion, og så er det løst. Så er man gode venner igen. Enig. Også fordi, som stande, der har du også time, der du bliver på hovedet, og så har du simpelthen 2 minutter hver i periode, så vi alle sammen vi får noget tid. Hvor jeg så også mener, at det er ikke sikkert, en pige kunne gøre det på 2 minutter, ikke fordi jeg skal relatere. Nej, men jeg kan godt forstå, hvad du mener. Jeg tænker, 2 minutter kunne dig. Ja, jamen, det kan man da ikke nå at sige ret meget på. Men vi nåede alt det. Man kan jo ikke lige nå at stoppe folk. Altså, hvad hvis man så... Får man ikke lige lidt ekstra livlinje? Jo, de er lige flexible. Du får lige lov til at slutte af. Ja. Altså, fordi man sidder lige midt i sin sov, så man kan bare sige stop. Nej, du får lige selvfølgelig lov til at slutte af. Man får lige lov til at runde den. Ja. Fordi 2 minutter går så stærkt. Det gør det. Men det er måske også nødvendigt for, at der er flow i det. Så er der ikke en, der bare sidder og holder ene tale hele tiden og tænker, altså... Egentlig, så får de andre også lov til at snakke, og så skal de andre simpelthen spyre ind, hvis de har en godt råd til dig jo. Og jeg tror, at der er en sted, at man... som mand, så vil jeg hellere have et råd for en anden mand, end jeg har et råd for en pige. Hvis jeg skal være ærlig. Så ikke nogen gode råd for os her? Nej. Nej? Helst ikke. Ikke det mindste? Åh, der er nok nogen, vi nok kan bruge, men når man ser det andet, så er det i hvert fald generelt for min... Jeg synes, det lyder som et rigtig godt tiltag. Er det det første hold, der har eksisteret af det? Nej, de har vist haft nogle andre hold, men jeg mener, det er det første hold, hvor de oplever, at der var 5 tilbage. Ja. Fordi de andre, der beslutninger måske er på 2 eller 3. Ja. De er folk de sværeste at hoppe fra, og det synes jeg sgu er lidt tarveligt, fordi der er jo kun 8 pladser i gangen jo. Og hvis man så hopper fra, så er jo en anden, der kunne lige skal have fået den. Ja. Jeg tror, det er vigtigt, at man får lavet de her samtaler, om det de er også søde til at vide eller noget. Ja. Men til at committe sig til det, også for de andre skyld, at sige, at det er de 8 uger her, og det kan godt være, at selvfølgelig kan man sgu til en 80-års fødselsdag eller andet. Men generelt, at man følger op på det, også af respekt for de andre. Egentlig, altså selvfølgelig kan man også blive syg, det er jo fair nok. Jo, ja. Men også fordi man også bliver inviteret ind i andre menneskers liv, så dybt ind. Nemlig. I deres inderste sorg og univers, ikke? Og jeg synes især det er synd, når man tænker på, at de to lærere, de gør det faktisk rent faktisk frivilligt. De får ikke penge for det jo. Nej. Og det synes jeg også, man skal blive ekstra mærke i. Og så synes jeg ellers, at det er lidt spild af deres tid, at du faktisk tilmelder dig. Som sagt, der var andre, der kunne få bedre glæde af deres tid. Mm. Men altså, hvem er det, der styrer holdet, siger du? Der er 2. Jeg mener, det er... Torben herinde, og så mener det Leifland ikke. Jeg kan ikke helt huske navnene. Men 2 frivillige, altså nede for. Og de er ikke uddannet i noget sådan specifikt inden for det her, men bare har god menneskekendskab. Jeg tror, de har været på en kursus, så jeg ved faktisk ikke, om de har nogle uddannelser. Ej. Men de er vanvittigt dygtige. De er gode til at... Helt vildt. Altså, jeg er så taknemmelig for, at de var der. Der er aldrig sket det altså med sådan en gruppe mænd, at de er blevet uvenner dernede og taget nogle diskussioner. Det tror jeg ikke, fordi alle er forståelige og der er ikke nogen, der ser ned på nogen. Altså alle er neutrale, alle er velkommen. Og man respekterer hinandens holdning. Det gør man. Der er ikke noget med... Nej, vi ser ikke til at sige til en, du har kæft for, du er tøs eller et andet. Nej. Det er ingen, der gør. I ikke efter den? Nej, overhovedet ikke. Hvordan ser dit liv ud i dag? Altså, nu er det ikke så lang tid siden. Nej. Selvfølgelig er dagene nogle dage en kamp, men generelt set er jeg mere positiv. De lærte mig et ord. At der er altid noget negativt ved... Altid noget positivt ved hver negativ ting. Der er altid noget positivt ved hver negativ ting. Ja. Altså, der er en lektie i det. Ja, og det lille ord, det kan man faktisk tro meget sparket. Altså, selvfølgelig var negativt, at min storebror blev syg, men omvendt positivt, han overlevede. Mm. Altså, alle de små ting, og hver gang finder noget,
positiv med hver negativ ting, så kan du ikke se det, så bliver det bare løst. Så det bliver sådan en mantra for en, sådan at begynde at se, okay, jeg væltede på min scooter. Min scooter er ødelagt, men jeg lever. Netop. Altså, og se til, som tingene som materialistiske, og hvad har, altså på alt det, vi har, i stedet for alt det, vi ikke har. Enig. Og det er jo den positive tankegang. Netop, og de lærer mig altså generelt at være mere positiv og se små ting i livet, hvad det faktisk gør for dig. Og det holder jeg så fast i. Så er du god til at bruge den? Jeg prøver i hvert fald. Ja. Men det lille ord, det bruger jeg meget. Det er dejligt at høre. Drømmer du nogensinde altså om nogle af de her ulykker? Ja, hele tiden. Ja, jeg kommer ikke til at tænke på det, fordi det gør jeg selv. Ja, ja, altså jeg har mange gange, hvor jeg drømmer om, hvad der er sket med ham. Og det er og selvfølgelig også, fordi når jeg har mistet, så kommer hun jo ind i billedet igen. Mm. Så en drømmer jeg også tit om, og det synes jeg er hårdt, og det kan man desværre ikke gøre noget ved jo. Hvor mange år siden, siger du, min søster? Det var en del flere år siden. Ja, jeg tror, det var 17. Så hun har været meget ung? Ja, hun var 26. Ja. Så det var lidt træls. Ja. Det kan jeg forstå. Så det var sgu lidt hårdt. Men det dukker op sådan i drømme? Ja, det gør det. Også fordi, jeg har jo det der periode, hvor jeg ikke sover ret meget i de her 7 uger der. Og når du ikke sover, og du er presset, så begynder du at se syne til sidst. Ja. Og der så svært nogle ting, der ikke bare så sjove, så de også kom lidt ind og giver mig små rar på livet. Men det er rigtigt nok, altså et hvert menneske, uanset om man fejler noget eller ej, altså hvis man ikke får søvn nok, så begynder man at blive skør. Det gør man, ja. Man ser syne og får fatamorgane. Enig, og... altså jeg fik jo via min psykolog, hvis min læge snart tog sammen og gav mig en sovepille, så vil jeg få en hjerneskade. Og altså, så langt ude var vi. Ja, så er det gået galt for dig. Ja. Altså det er sgu ikke sjovt, når man ligger hjemme i sin seng og begynder at se noget, som ikke er særlig, rart. Nej, man bliver da bange. Helt sindssygt. Hele min weekend var ødelagt den weekend. Ja. Og begyndte at høre stemmer, og det er altså... Jeg er faktisk chokeret over, hvor presset ens hjerne den kan blive til sidst. Ja. Og det har skræmt mig. Altså, men er det noget, du stadigvæk oplever nogle gange? Altså, jeg har stadig... Jeg ser heldigvis ikke syner mere, men jeg er stadig bange for det ene syn, jeg så. Altså, jeg er stadig bange for, at man lige dukker op. Ja. Men desværre... Men kan du godt sove nu? Altså, får du den her nogenlunde 7-8 timers nattesøvn? Mange gange gør jeg, og andre gange, så har jeg det svært, fordi... Og det er så håndspændende. Om dagen, der har jeg det egentlig okay. Men om aftenen, og især når jeg skal sove, så begynder det hele at vende ind i hovedet på mig. Kører det? Ja. Så ser jeg ham igen, jeg ser min søster igen, jeg ser alle problemerne, og de kommer lige så langsomt. Du har ikke lært nogle teknikker, som... Jeg ved godt, at det lyder nemmere sagt end gjort. Men nogen bruger jo sådan noget meditation, og nogen bruger åndedrætsøvelser, ja. Er der noget, som helst, du har fundet ud af, der kan hjælpe lidt på det? Overhovedet ikke. Jeg prøver bare at sige, at nu skal jeg gå væk. Altså, det er, som det er. Så... Ser du TV, når du skal sove? Nej. Nej. Det er helt ro. Ja. Ja, det er det bedst med. Ja, ja. Altså, det er svært at indrømme, at jeg ser nok med min telefon, inden jeg skal sove. Jo. Og det er jo den dumme ting, har jeg fundet ud af. Ja, det er der rigtig mange, der gør. Ja. At det er sådan noget af det sidste. Altså, men det er også noget af det første, man tager fat i. Ja. Hvad tænker du om det? Ja, det er en dårlig vane. Altså det første, jeg gør om morgenen, det er jo at tage den og tænde min musik, jo. Jamen er det ikke også bare sådan en glad ting, det der? Så jo, det er enig. Man vågner. Det lærte vi også dernede. Hvad er simpelthen en bestemt sang, der gør dig glad, jo? Altså, ja. Eksempelvis... Kender du en sang, der gør dig glad? Som... Ja, jeg har en, jeg tror, jeg mener den her, More Than You Know. Den spiller jeg hele tiden. Den gør mig glad. Kan du nynde den? Overhovedet ikke. Men det er bare en, du holder af? Ja, den hører jeg generelt. Ja. Nogle gange, flere gange om dagen. Min kollega er træt af, når jeg spiller på arbejde. Fordi de bliver mange gange på en dag. Ja. Ja. Men musik, det skaber jo glæde for de fleste mennesker. Og jeg synes, altså funktionen at tage sin telefon frem om morgenen for at tænde musikken. Ja. Altså, det er jo ligesom bare at kunne tænde for radioen. Enig. Så er det okay. Ja. Men vi er så afhængige af det her med at lige få kigget, og er der en besked til os? Er der noget, vi skal huske? Ja, enig. Eller jeg må så også indrømme, at jeg er blevet lidt... panisk efter, at jeg blev ringet op, det jeg har sagt, at hvis min telefon ringer og tidligere om morgenen, så går jeg i panik. Så jeg har sagt... Fordi det minder dig om det der med, ja. Hvad der nu skete. Netop. Altså jeg har sagt, at hvis min mor skal ringe til mig om morgenen, så skal hun først skrive til mig, eller sige til mig med samme, at der er ikke noget galt. Mm. Ja, derude hvor Kim han bor, der har jeg jo sagt til dem, at de skal sige med samme, at der ikke er noget galt, når de ringer til mig. For ellers får du simpelthen sådan en angsttur, ja. Altså, og det kan jeg godt forstå. Altså det er alt det trauma, du har fået vanvittigt mange bivirkninger. Altså, jeg har blandt andet fået kronisk hovedpine af alt det, vi var igennem. Har du fået det? Ja, det skal jeg få medicin for hver dag. Altså, hvis jeg ikke får taget min medicin, så har jeg en sygeste hovedpine. Så er du altså, hvad det hedder, migræneanfald? Ja, hvis det ikke er værre.
Altså, og nu har jeg selv prøvet at have voldsom hovedpine. Ja. Men den værste hovedpine, jeg har haft, det har været sådan, hvor andre folk beskriver det med, at sluk lyset, ingen lyd, ingenting. Ja. Altså, jeg vil ikke helst bare sove. Egentlig, jeg kan ikke engang... jo, hvis jeg heldigvis så falder jeg i søvn, men når jeg har det værste anfald, så kan jeg ikke... jeg kan knap nok kigge, jeg kan ikke spise, jeg kan ikke se, jeg kan ikke... og piller, det hjælper overhovedet ikke. Nej. Altså, jeg kan tage en... tre år, så har jeg fred en halv time, og så kommer det stærkt igen. Så du får noget bestemt medicin, ja, til, som holder den væk, så du har ikke hovedpine nu? Ikke i dag, nej. Nej. Der er selvfølgelig nogle dage, hvor det slår igennem, og så kommer den. Men primært, det synes jeg så også, at de var vanvittigt gode til at hjælpe mig med. Jeg fik afklaret, hvad det var, og så kan de mig medicin med samme. Mm. Fordi jeg er god med hovedpine i flere måneder, det er ikke sjovt. Nej, men det er vel heller ikke rart, altså nu ikke for at sidde og gøre dig bange, men i forhold til det, som din bror oplevede, at han jo gik med hovedpine. Ja, det var også derfor, vi fik det undersøgt, fordi han havde svækket klar. Kunne jeg raske have en? Ja, man kan jo nok ikke lade være med at få tanken, man tænker, gud, hvorfor har jeg hovedpine? Så jeg var op og få en scanning til sidst. Det var så også en hård en, fordi du... Altså, jeg får klaustrofobi, og skal ligge ind i sådan en med en ting på, og ikke kan se, så de måtte jo lave en åbning til mig til sidst. Ja. Men jeg havde heldigvis ingenting. Men godt lige at få det afklaret, fordi ja, man kan jo godt altså få tanken, der hedder, når der skete det med brormand med et kar, ikke? Fordi hvis jeg havde det, så skulle de jo arbejde, altså bare, men de skulle ind og fjerne min i hvert fald. Ja, eller udvide, eller hvad det er, man gør, ja, ved det her... Jeg mener faktisk, de brænder den væk. Jeg er ikke sikker, men... Ja. Men ja, så skulle min i hvert fald fixes. Ja, men det må jo også have givet bare en lille ro. Det gjorde det også, jeg tror også, det gav min mor meget ro, fordi hun blev ved med at sige, nu skulle du op og lave den der. Ja, men hun har ikke været bekymret. Jeg er enig. Forstår man godt. Ja, helt klart, fordi hvis jeg skulle til at være derude, så var hun nok på træt af det. Ja. Kan I også godt grine sammen ned, eller kunne I det, nede i gruppen dernede? Altså, ja, sagtens. Fik I nogle grin også? Og... Mange ja, grin. Altså, de små ting, igen, de små ting, der måske var sjove for nogen, de oplevede eller andet sjove ting, og så kom det også til at grine helt vildt, så går det faktisk op for, altså, når du griner sammen og grejer sammen, så får du også den der ekstra bånd sammen, der knytter dig. Det er rigtigt. Det er det, jeg synes, der er så forbandet vigtigt, at de holder fast i den. Ja. Så hvis folk, hvis du kigger ind i kameraet, ja, nej, det kamera der. Ja. Altså, hvis du vil fortælle til vores seere derude, hvordan, hvis man skal finde den her gruppe, hvor søger man hen? Jamen, så går man ind på Facebook, Kolding Selvhjælp, og så finder du den der gå via, eller kom via mand, eller også så skriver du bare til dem på chatten derinde. De svarer virkelig hurtigt, synes jeg. Og de er hjælpsomme, og de er super søde og rare med. Og når man tænker på, at de gør det frivilligt, så synes jeg det, at man skal bakke op om det. Og så må man også indse, at det ikke er flot eller forkert, at vi beder om hjælp. Og hvad vil du sige til hvis der sidder nogen derhjemme og triller fingre og siger, men jeg er jo en mand, og jeg skal klare det selv. Har du et budskab til dem? Ja, og bare at springe ud i det til springen. Find en anden måde, og så gør det, fordi du kommer ikke til at fortryde det. Tværtimod. Altså, har jeg ikke taget min spring i dag, så tror jeg sgu ikke, jeg sat her i dag. Og hvad har man mistet, når man står der? Netop. Jeg har jo ingenting mistet, men så bliver man nødt til at tænke på sine omgivelser. Fordi hvis jeg ikke gjorde noget dumt med mig selv, så er min mor stået tilbage med min bror og det selv. Og det synes jeg vil være meget ret egoistisk. Ja. Så tak, fordi de findes. Ja, dybt tak nemlig for dem.